Jeg er socialist. Enhedslisten er mit parti. Jeg synes, vores samfund er vulgært. Min største drøm, at alle bliver lige. At alt bliver gratis for enhver. Enhedslistens politik, så ved I besked. Og lige før I aner, lægger vi statsbudgettet ned. Hvor skal pengene komme fra? Jeg ved det ikke, men hvis vi sætter skatten op, så får vi råd igen. Ja, hvis vi sætter skatten op, så får vi råd igen. Jeg er socialist, kontanthjælp på 30 år. Jeg nyder hver en dag, jeg har. Jeg er helt unik, for jeg er akademiker. Bachelor. Fik hver et job, jeg tager. Enhedslistens politik, så er der altid råd. Og nu skal folk på bistand også have Porsche, pool og båd. Hvor skal pengene komme fra? Det ved jeg ikke om. Husk det, ja, menneskelig ret at have fri og have det sjovt. Jeg er socialist, en moderne og ny marxist. Jeg har de rigtige værdier. De rige svin, de får taget alt til sidst. Rige svin. Der findes ingen kompromis. Enhedslistens politik straffer alle rig. For dem, der tjener pengene, de skaber ikke værdi. Hvor skal pengene komme fra? Det ved jeg ikke, nej. Bare husk at dele alle pengene med mig. Enhedslistens politik gavner ikke nogen. Og lige før i